Ja, hej. Jeg hedder Nikolaj Fenius Skarby, og det er mig, der laver lidt Q-show herinde på Karate News. I kan se, der har været lidt debat omkring det. Jeg var inde og se det nye Karate Kid. Jeg vandt en konkurrence her på Karate News, og så vandt jeg den her t-shirt. Og den gamle Karate Kid, det var før jeg havde været inde og set, der havde planlagt det her. Men der laver han jo trænen. Og der er mange, de griner af, hvad fanden kan vi bruge trænen til. Jeg var engang ude at undervise, hvor jeg havde tre børn, der skulle lære den her. Så siger de, hvad kan du bruge trænen til? Jeg tog i hvert fald i den ene øre herovre, den andens øre, sparkede den sidste i løgne. Det var sådan mest for sjovt, men her der er altså en, man kan bruge den til. Jeg vil lave en applikation til den her, hvor man har en, to, og løfter den tredje op. Hvis jeg må nå dig lidt med. Så det vi har her, det er, hvis du kommer frem og har et skridt her. Så den første position, første timer, der tager jeg fat herinde og arbejder med det punkt herinde, der hedder lunge 7 og lunge 8, så du kan dreje den her vej, der får du god reaktion. Så det andet arbejder med spleen 6 hernede på benet, det kan du ikke se, fordi vi har en dårlig kamera med. Men du kan slå op på nettet, spleen 6, som jeg bare vil sparke til. Når jeg sparker lige til det stille og roligt, så kommer han også lidt nedad. Sidste punkt jeg vil bruge, det er det der hedder mave 5 og mave 6, som jeg vil tage på trænen, træne hånden derop. Så det jeg vil lave, når han kommer ind, det er, at jeg siger, jeg slår, parerer, parerer, tager fat, op og ned og sparker her. En gang til, langsomt. Jeg siger, parerer, parerer, træne hånd, fod, så vi løfter, og vi står i den her position. Så det er bare for at vise, hvad for en applikation det her kan have. Hvis vi tager det lidt mere stille og roligt her, så bare baghånden her og trænen på det her område. Helt afslappet, rigtig blød, når jeg sætter den her. Og det her, det gør jeg bare mest, for at han ikke får ondt i hovedet resten af dagen. Så tak til Karate News, og tak fordi I gad at se det her. Og jeg håber, I synes, det var sjovt og en anderledes måde at bruge trænen på. Tak.